Hej og velkommen til Tarot med Joanna. Dette bliver en kollektiv læsning for den 27. i måneden. Og den her dag, hvor det bliver udgivet, der er det den 27. april og min fars fødselsdag, så tillykke med dagen, far. Yes. Jeg trækker nogle tarotkort og en orakelbesked, men først så læser jeg kort omkring, hvad numerologien siger om den 27. Og den 27. det er en 9'er-dag, fordi 2 plus 7, det er 9. Så tallet 9 symboliserer planeten Mars, der kaldes for krigsplaneten. Derfor er alle personer, der er født under denne planet, hårdt arbejdende, viljestærke personligheder. De er som regel meget dygtige og vil altid klatre op ad rangstigen, da de er de fødte ledere. Ikke dermed sagt, at de bliver gode ledere, for de er mange gange lidt diktatoriske i deres fremtoning. Mange nier kan også være meget undskyldende, men mest fordi de er bange for deres egne energier eller temperament. De har som regel ikke stået i sidste række, da der blev uddelt temperament. Det er også svært at styre, så de lukker det inde. Dette er meget forkert. De er meget opfindsomme og dygtige til at organisere, men de bliver nødt til at have hele kontrollen, ellers mister de interessen for det hele. Hvis man så ved, at der inde i ligger den sødeste lille missekat. Jeg ved godt, at jeg ikke bliver populær hos niermændene for denne udtalelse, men det gør der altså. Derfor find hans bløde punkt, der som regel har med smiger at gøre, og han vil gå gennem ild og vand for dig. Yes. Så det var lidt om 9'er-energien og Mars. Ja, og denne bog, den er skrevet af Annette Kofod. Hvis det har interesse. Yes. Jeg trækker et orakelkort her. Den her, den vil meget gerne frem, så den snupper vi. Skal vi se. Giv slip på din selvbebrejdelse, usikkerhed og perfektionisme. Du er fri. Giv slip på din selvbebrejdelse, usikkerhed og perfektionisme. Du er fri. Og så har vi en hvid hest her. Det er jo også hestens år her i 2026. Så yes.
Det var den. Så går vi videre til det næste her. Og skal vi se. Lige blande det lidt her. Så vi har det første kort her. Den der står vand 9. Den viser jeg lige her. Vand 9. Og ja. Så har vi vand 4. Den kommer her. Vand 4. Og så lidt. Skal vi se, vi prøver den næste her. Luft 9 har vi her. Så der er jo 2 gange 9-taller her. Det er måske noget synkronitet. Så læser vi lige, hvad de har at sige. Så vi skal have noget vand til at starte med. Vand 9. Drømme bliver til virkelighed. Ønsker opfyldes. Gennemførsel, nydelse, tilfredshed. Ønsker opnås. Det er okay at sige nej til noget, som ikke er rigtigt for dig. Og nu er tiden inde til at opleve ønsker gå i opfyldelse. At nyde frugten af de frø, jeg har sået. Jeg kan slappe af med vished om, at mine bestræbelser er succesfulde. Jeg kan være stolt af mit hårde arbejde og resultatet heraf. Og jeg kan nyde tilfredsstillelsen ved et veludført stykke arbejde. Jeg fortjener at stoppe op og værdsætte alt det, som jeg har været med til at skabe. Og jeg gør dette med glæde. Vand 4. Drømme og selvindsigt. Betragtning. Tro på, at der er overflod af muligheder. Når tingene er gået i stå, giver det mig mulighed for at drømme endnu større end før. Når det viser sig, at tingene ikke udvikler sig som håbet, føler jeg tryghed i at vide, at endnu bedre ting venter mig forud. Universet arbejder på mine vegne, og skuffelse og tristhed får ikke tag i mig, hvis bare jeg lader dem flyde igennem mig. Jeg stoler på, at det guddommelige har mange måder at vise mig mine ønsker på, og at det, jeg søger, kan komme i forskellige udformninger. Jeg tror på perfekt timing og en guddommelig orden. Luft 9. Ændre negativitet til medfølelse. Fra frygt til mulighed. Tro på skæbnen. Med en mild og rar stemme fortæller jeg mig selv, at jeg nok skal klare den, at jeg er okay, og at enhver frygt blot er usandheder, som fremstår virkelige. Jeg tilgiver mig selv, fordi jeg ved, at jeg er et menneske, som gør sit bedste.
Det guddommelige hjælper mig med at huske på, at jeg kan gøre det bedre, når nye muligheder begynder at dukke op forude. Ja, det var jo nogle opløftende, positive beskeder. Ja, så jeg ønsker jer alle sammen en rigtig god dag, og vi ses igen.